This is breaking news. Copenhagen in terror and fear as a hostage situation unfolds right now. En metrotog blev kapret mellem Kongens Nytorv og Nørreport. Metroselskabet har registreret, at der er nogen, der bevæger sig ind på en station i den nye del af metroen. Hvad er det for en station? Marmorkirken. Det her, det er Philip Nørgaard. Philip, han er øverstkommanderende for PET's Terror Task Force. Det betyder, at for det øjeblik, hvor terror bliver sagt, så er der kun én chef, og det er Philip. Vi er mange, der har sat sig på, at du er den ret til at stå i spidsen for det her. Jeg vil gerne kunne tro på, at du kan holde ud koldt, Philip. 6 måneder sad han som gidsel, inden han flygtede. Jeg sad som gidsel, og det var helvede til. Og jeg er kommet videre. Kan vi to ikke komme videre? Vi har haft en flirt, og det er slut nu. Jeg kan godt skille ting med. Tror du, de har tænkt sig at slå os ihjel? Det eneste, vi ved lige nu, det er, at de kommunikerer på engelsk, og at de vil have 4 millioner euro. If you're unsuccessful in collecting it, the people who are down here with me will all die. Vi har 3 gidseltager, 13-15 gidsel. Hvem står bag det her? Det ved vi ikke. I will let you do an interview with one of my hostages in your TV show, live from the metro. I'm not afraid of you. There's nothing you can do to scare me. We'll see. Vi skal have taget en beslutning.